Snowflake. Skal vi smide frisbee? Se frisbeen. Se, er du klar? Se. Kom så. Dygtig. Tak. Tak. Det var godt. Skal vi prøve igen? Ja, skal vi prøve igen? Er du klar? Ups. Den landede jo oppe i hækken, Snowflake. Det var ikke så godt. Finder vi den, ikke også? Kom, kom. Kom så. Skal vi prøve igen? Er du klar? Hvad siger du? Ja! Ja! Er du klar? Kom så! Ja! Er du klar? Ja! Ja! Er du tørstig nu, hva'? Må far få frisbeen? Tak. Kom. Giv far frisbeen. Det var godt. Tak. Det var godt. Er du klar igen? Er du klar? Kom så. Hvad siger du? Ja. Godt med noget at drikke, ikke også? Tag frisbeen. Hallo. Snowflake. Frisbeen. Hold da op, du er tørstig, hva'? Ja. Tag frisbeen. Skal du have godbid? Hva? Skal du lige have en godbid? Snowflake sit. Snowflake sit. Pote. Anden pote. Nej, sit. Pote. Anden pote. High five. Nej. En snyger. Ah, du er da en snyger. Du prøver high five. Okay, Snowflake. Sit. Sit. Hvor ligger den her? High five. High five. Snowflake. Snowflake. Så kom her. Så kom her. Kom. Snowflake sit. Snowflake sit. Nej. Sit. Bliv der. Bliv der. Bliv der. Nej. Bliv der. Hop. Det var godt. Kom. En gang til. Her. Sit. Snowflake. Og hop. Flot. En gang til. Sidste gang. Sit. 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 Og hop. Det var godt. Dygtig. Dygtig. Snowflake sit. Pote. Pote. Snowflake. Tak. Anden pote. Anden pote. Det er den samme pote, den der jo. Det er jo den samme pote, det skat. Kom pote. Snowflake. Anden pote. Den der. Kom så. Det er den samme pote igen. Skal vi prøve at hoppe? Ja, skal vi prøve at hoppe? Snowflake. Og hop. Det var godt. Dygtig. Så har vi ikke flere godbier. Ikke flere godbier. Hej. Hej, hej, ven.